Ja, vi er faktisk i gang, så Timon og Amalie, hvad skal I lave i næste uge? Vi har påskeferie, og så skal vi svømme Danish Open. Okay. Og Danish Open, det foregår op på Bellahøj på klubbens egen hjemmebane, kan man godt sige. Så hvad skal du svømme, Timon? Jeg skal svømme 100 bryst og 200 bryst. Og hvor godt kommer det til at gå der? Jeg håber, det kommer til at gå godt. Og hvad kan du opnå sådan? Altså, hvad er din bedste? Hvad er 200-100 meter bryst? Og er der noget at svømme for dig udover en fantastisk tid selvfølgelig? Ja, altså jeg vil gerne i A-finalen som et mål, fordi på kortbanen til DM blev jeg disket på 2 bryst, og den tid jeg gik, den vil omregnet cirka svare til det, der skulle til for at komme i A-finalen. Fedt. Ja. Det vil jeg gerne få. Og hvad med dig, Amalie? Hvad har du? Jeg har 100 fly, 50 fly, 200 meter, 100 fri. Masser af gode løb. Hvad går du med? Altså, hvad bliver dit bedste løb, tror du, sådan som træningen ligger lige nu? Forhåbentlig bliver det 200 meter, 100 fly. Er der noget med, at de begge to har en lille chance for noget med EM for juniorer, eller hvordan vurderer I det, eller er det noget, I helst ikke gider at snakke om? Så... Jeg håber selvfølgelig, at jeg kommer med, men jeg ved også godt, at jeg kommer med i hovedet. Og det er nok ikke let at komme med. Hvad siger du, Timon? Er det noget, du tænker over, eller prøver du bare på at ikke at lade det presse dig? Selvfølgelig, men bagsiderne er som sagt meget hårde. Og der skal rimelig meget til for at komme under den krav til. Men selvfølgelig, det er fedt, hvis man kunne svømme til. Så det vigtigste næste uge, det er sådan set bare at svømme stærkt og have det sjovt? Ja, og jeg tænker på meget over. Så I er ved at være godt nedtrappet nu, eller hvad? Ikke helt endnu. Det er godt. Held og lykke.